nu, Viggo. Hvad skal det? Ja. Kom nu. Kom nu, Viggo. Tænk på det chokolade. Ej, det smøger svagt. Kan det svømme? Kom nu, tyk. Tyk på munden. Du kan ikke. Jo. Det smager ikke af hundemad. Åh, jeg har en derude. Har du gået til at smage den? Har du mad? Er den væk? Er den væk? Nu er den.